Du har handsker på. Kan I tage dem op? Godt, så lad os se dem først. Vent lidt. Så hvad har vi hvor? Brum under. Ja. Så har vi brom, men det er opløst i vand. Ja, det er faktisk lidt noget rod, fordi brom er upolært, og vand er jo polært. Ja. Så egentlig så vil brom ikke, så det er kun en lille smule, vi kan opløse vand. Men en lille smule er det løs opløst. Hvad har I ovenover? Heptan. Polært eller upolært? Det må så være polært. Ja. Det er upolært. Det er upolært. Vand er polært. Ja. Og vi skal huske hernede, hvor vi har dibromen, det er altså måske 8-99% vand. Og så en lille bitte smule dibrom, der har gjort det gult. Ovenover der har vi heptan, som er upolært. Så vand og heptan vil ikke blandes. Og lige nu der er dibromen fanget ned i vandet. Hvorfor er det ene nederst og det andet øverst? Hvad afgør det? Det er densiteten. Det er densiteten. Så vand har højere densitet end heptan. Godt. Så tager vi lige, og så holder du. Skal jeg så vi se? Jamen, du skal holde ordentligt ved. Okay, så holder jeg så. Ja, sådan der. Og så nu kigger vi lige nu. Og så ryster du kraftigt i et par sekunder. Og så stopper du. Og så ser vi, hvad der sker. Gule hopper til toppen, fordi det blander sig med Yes. Lige præcis. Godt, Jørgen. Her er den, der ikke er rystet endnu. Så dibrom starter med at være i vandet, men hvorfor er det, du siger, at den skifter? Hvorfor skifter den plads? Den var også polær. Den er også upolær. Ja. Dibrom er fanget nede i det polære vand, det gider den ikke, så når den får mulighed for at komme op i heptan, så vil den det. Havde vi ventet længe nok, så ville den også komme op nu, men det er jo bare lige kun her på. Altså, så skulle den selv, altså det er kun lige der ved overfladen, den kan komme fra det ene til det andet lige nu. Når vi ryster det, så får de bedre kontakt, så vi tager lige den anden også. Og så må den ikke også den kommer til at ryste lige den også. Så bytter den sgu nok også plads der. Så skal det lige falde til ro. Vandet finder bunden, det er tungere, højere densitet. Og så ligner de hinanden. Godt, super godt.